Hej drenge i Gentleman's Agreement. Det her er mit forsøg på at lave nogle korte videoer, der beskriver mulige taktikker til holdkamp. Jeg håber vi kan bruge det til at få endnu bedre statistik, når vi spiller. Samtidig med at vi selvfølgelig har det sjovt og griner, når Busso laver en Busso. Jeg starter i dag på engelsk, som I kan se, i den sydlige del, hvor vi forsvarer os mod et frontalangreb gennem toerlinjen. Vores opstilling er som følger. En tætter i G7, en tætter i J6. De spotter i det fra det grønne og op i femmerlinjen, hvad der skulle komme der. Vi har en MX 1390'er, eller en 50-100, eller en til 69 i huset i J1 til at spotte i etterlinjen. Vi har en heavy i G2 til at spotte dem, der kommer, som vi kan se, i toerlinjen. Og så har vi tre heavies i G4, som ikke er spottet. Dem skal vi bruge lige om lidt. Når de angriber frontalt i toervej. Så trækker den heavy, vi har i G2, så ind bag huset, som vi ser om et øjeblik. Og derefter, så kan den sidescrape og tage et par skud på dem, når de kommer frem. Så kommer de, og når de kommer langt nok frem, så tager vi de tre heavies, rykker frem, og så skyder de dem i siden. Det skulle gerne ske om et lille øjeblik. Nu er de fanget ude i det åbne, og der rykker vi frem, og der dør den første heavy.